Skal du starte på at sy de der bukser, Natasha? Nej, det er mode. Det er mode. Og det er mode. Der er fedt et vælter ud, så det er lækkert. Skal du være tyk? Ja. Nej. Fed, det var det, du snakkede om. Det hedder erotisk. Ja, det var det. Hvad så? Den er for mor. Gård, hvad fanden er det, du har sendt til mig? Jamen, du skal da have det. Du skal have arbejde i morgen, jo. Ha' det fire. Ja. Nej. Jamen, skal du ikke tage mig af den, Gård? Jamen, skål for satan. Kom for bajer. Frem til. Det er pas på, hvad du siger. Hvorfor? Det er Tinas telefon, ikke? Hvad så? Det er over 2 år gammel. Det er over, ikke? Den eneste film, vi har på den her, det er med dig. Og mig! Ja, men det var meget Martin, du sidder godt jo. Vil du gerne se og høre den? Det vil jeg også gerne. Eller skal vi køre på telefonen i morgen over computeren? Jeg kan se. Jeg kan se. Hvad snakker vi om her, mand? Det er meget Martin, du sidder over med en måde. Nej. Det er noget helt andet, det der. Du er begyndt at blive stemt. Så jeg huske det. Lad os bare se. Jeg tror, du siger, at det har været klasse.